Godt. Hvordan? Nå, rigtig fint. Godt, godt. Fint, Kirsten. Rigtig. Hvordan? Prøv at komme anspring igen. Kun tænke anspring. Ikke kom til at trykke for meget. Lige så stille. Udvendige ben tilbage. Tryk med indvendige ben. Ja, sådan. Du kommer til at trykke alt for meget. Hvordan? Hende der, hun svarer jo. Godt. Rigtig. Og bevæg bidet og hold rid frem til hånden. Kom. Sådan. Også udvendig side. Ja. Nemlig. Kom. Kom. Rigtig. Kom benene ved. Kom. Rigtig. Rid videre. Rid videre. Hvordan? Kom. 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 Lige træd godt ned i venstre bøjle. Ikke falde ud til højre. Kom. Rigtig. Godt, Kirsten. Kom. Kom. Hvordan? Super. Godt. Overgang til trav. Og trave. Rigtig. Vi skifter diagonalen. Og vægten ned i venstre bøjle igen. Du kommer til at falde lidt ud til højre. Hvordan? Godt. Skifter volden igen. Rigtig. Og rid frem igen, Kirsten. Sådan. Godt, godt. Kom, bevæg bidet et lille smule mere. Holder benene ved. Prøv at kort tøjlen lidt op. Frem min trav igen. Den gør ikke noget ved de skritter derude. Bare tag den i letridning, Kirsten. Indtil du har fornemmelsen af det, ikke også? Let nedsætning kan I sagtens få lært. Bare du har fornemmelsen af at kunne ride fremad. Og have hende i rammen, før du begynder at sidde ned. Ellers er det ikke til at sidde ned på den. Hvordan? Godt. Lige så stille forbered anspring og kom igen. Kun tænke det. Ja, meget bedre. Godt, godt. Rigtigt. Ja, du skal også tænke det i galoppen. Godt. Bare kom igen. Tænke anspring. Ja. Hvordan? Og galopper frem. Kom. Benene ved. Du skal lige tro lidt mere på det. Hun har jo fundet ud af, at hun kan snyde dig jo. Bare kom fra skridt en gang, men bare kun tænke det. Stille og tænk det. Kom bare igen, Kirsten. Ja, godt. Og galopper. Kom. Rigtig, kom. Kom, super. Godt, Kirsten. Rigtig rid videre. Kom. Kom. Ja, flot. Godt, Kirsten. Kom. Kom. Og så trave.